Aflevering 24. Raffe Laug skal udregne og forklare beviserne for de bestemte funktioner er differentiable af x0. Vi har fået tre beviser. F af x lige med x i anden, f af x lige med x i tredje, og p af x lige med f af x minus g af x. Vi skal finde tangenthældningen for funktionen i punktet x0 og f af x0. Bevis for differentiabel f af x lige med x i anden. Jeg starter med at bruge sekanthældningsformel, som lyder på f af x minus f af x0 over x minus x0. Og så sætter jeg x i anden derinde, så det kommer til at se sådan her ud. X i anden minus x0 i anden over x minus x0. Herfra bruger jeg kvadratsætningen, som lyder a i anden minus b i anden. Og det gør det så muligt at sige, og det er så lige med parentes start a plus b, parentes slut, parentes start a minus b, parentes slut. Herfra kan jeg så se, der bruger jeg den formel, og så kommer det til at se sådan her ud. X plus x0, x minus x0, og det er begge to i parentes, og det er så over x minus x0. Og det kommer så til at se ud sådan her. Parentes start x plus x0, parentes slut, parentes start x minus x0, parentes slut, over x minus x0. Og så kan vi se, at nævneren, som hedder x minus x0, går ud med en af tællerne, som hedder x minus x0. Og tilbage er der kun x plus x0. Og eftersom det er givet, at i sekanthældningen går x mod x0, kan vi altså omskrive x til x0 og derved få 2x0, som altså er differentialkvotienten af f af x i x0. Og det her, det er altså tangenthældningen for f af x er lig med x i anden. Bevis for, at f af x er lig med x i tredje kan differentieres. Jeg starter med at have sekanthældningen, som beskrevet før, og sætter så x i tredje ind i stedet for f af x og f af x0, som kommer altså til at hedde x i tredje minus x0 i tredje over x minus x0. Herefter så kan jeg omskrive tælleren, altså det øverste led, som er x i tredje minus x0 i tredje, til parentes start x minus x0 parentes slut, som ganges med parentes start x i anden plus x gange x0 plus x0 i anden. Og det er altså det samme som x i tredje minus x0 i tredje. Herefter så dividerer jeg den første del af stykket her, parentes start x minus x0, ud med nævneren x minus x0, som er det samme, og derfor giver det så x i anden plus x gange x0 plus x0 i anden. Men ligesom før, eftersom at det er givet, at x går mod x0, så kan vi omskrive x til x0, og får derfor differentialkvotienten af f af x i x0 til at være 3x0 i anden. Og det er altså tangenthældningen for f af x lig med x i tredje. Bevis for p af x er lig med f af x minus g af x. Denne sætning vil bevises ud fra sætning 19. Altså, hvis funktionerne f af x og g af x er differentiable i x0, så er funktionen p af x lig med f af x minus g af x differentiabel i x0 med differentialkvotienten p mærke af x0 er lig med f mærke x0 minus g mærke x0. Det er altså dette, vi skal bevise. Først sætter vi vores funktioner ind i sekanthældningen. Så har vi altså p af x minus p af x0 er lig med x minus x0, som så er lig med f af x minus g af x minus f af x0 minus g af x0 over x minus x0. Tælleren kan altså omskrives til f af x minus f af x0 minus g af x minus g af x0, hvor vi altså samlet f-funktionerne og g-funktionerne ved siden af hinanden. Og det står selvfølgelig over x minus x0. Herefter kan vi altså sætte brøken over på to brøkstreger, hvor det så kommer til at hedde f af x minus f af x0 over x minus x0 minus, og hvor det er en ny brøk,
g af x minus g af x0 over x minus x0, hvor x altså går mod x0. Nu har vi altså to kendte udtryk, som f af x minus f af x0 over x minus x0 er det samme som differenskvotienten, eller sekantdelning, som den også kaldes, og det samme for g af x, som bare er funktionen g i stedet for funktionen f. Og eftersom vi ved i forvejen, at f og g er begge differentiable i x0, og hvor at differentialkvotienten for p af x lig med f af x minus g af x er lig med p mærke af x lig med f mærke af x minus g mærke af x, så ved vi altså, at de to sekanthældninger, differenskvotienter, som vi har ovenover, når x går mod x af 0, så går de altså hver især mod henholdsvis f mærke af x0 og g mærke af x0. Så f af x minus f af x0 over x minus x0 går altså mod f mærke af x0. Den går altså mod f mærke af x0, og g af x minus g af x0 over x minus x0 går altså mod g mærke af x0. Og når vi så sætter det her sammen, så har vi fundet ud af, at p mærke af x0 er lig med f mærke af x0 minus g mærke af x0, som altså var det, vi skulle bevise efter sætning 19. Denne aflevering er lavet af Rafi Nori og Laurits Brein Laursen Kjeldgaard.